kommer Fone med et helt utroligt tilbud på en Toshiba bærbar computer. Den har ekstra stor 11,3 tommer Super VGA farveskærm, 100 MHz Pentium, 8 MB EDORAM, 790 MB harddisk, 2 MB videoram og som noget helt specielt et indbygget CD-ROM-drev med hele 6 gange hastighed. Prisen er kun 12.999. Du sparer 3.000 kroner. Kom ind til Fona. Det her, det sker. Moin. Her ved Marburger laver vi ægte sønderjysk spejpuls. Af bedst kvalitet. Alle husmøder i Sønderjylland er tumpeglade for Marburger spejpuls. De er nemlig lavet af de fineste råvarer. I EP-skaf gemmer vi Marburgers originalopskrifter. Vi må videre. Vi skal nemlig fotograferes i dag. Afsted! De eftertragtede specialiteter fra Marburger, de smager bare knaldgodt. Prøv et kvalitetsprodukt fra Marburger. Ægt sønderjysk tradition. Nu til hele Danmark. Kæmpe påskenummer. To gigantblade i alt 168 sider. Største tv-program med 144 påskefilm. Se også Alex og Joachims forårslykke. De er smaskforelskede. Køb, se og hør. Husk allerede tirsdag. I den seneste tid er det lykkedes en række familier at få fat i de attraktive boliger før nogen andre. Vil de være lige så heldige som denne familie, så ring til telefonens mere end 5.000 aktuelle boligtilbud og se boligen samme dag, den bliver sat til salg. Kom først til de attraktive boliger. Telefonen, TV2's tekst-tv, side 700.